nogle billeder. Har du 8 megapixel i den her? Psykopat. Der er kun 3 kommentarer. Jeg er ikke med hukommelse, så jeg kan ikke tage billeder. Gør det ikke? Ja. Så skal jeg ikke billeder med en sted her. Jeg tager ikke nogen billeder, bare roligt. Du ser tit, når du er den der. Jeg er nødt til at tage et billede. Okay. Ej, jeg ser dum ud. Hvad så der? Nu kan jeg rundt til billeder. Må vi se? Skal du ikke vente om? Jamen pas på. Sådan der. Jamen pas på, så er der blevet billeder igen. Du ved mig. Så skævt. Jeg synes, det er bedre. Nu plejer jeg forkert vej, tror jeg. Ja. Nej, hvor ser jeg dum ud. Du har noget så. Jamen det er godt, det er meningen. Det er meningen. Jeg har billeder til den på bordet. Jeg kan så få det der kamera, jeg tror ikke Christian gider til det. Hvad? Jeg siger, jeg gider godt stå, jeg tror ikke Christian vil gider til det her. Christian? Hvorfor kan jeg se det? Nej, jeg ser det. Skal jeg se dig noget tyk? Nej. Jeg boller dig tyk, Niels. Det er ikke Hvorfor skulle Christian så se, hvad det er? Høj, altså, Niels, jeg du tager mener ikke... meget om Christian. Bare roligt, jeg tager ikke nogen billeder. Men hvorfor støtter du ikke til den her video? Hvad? Du har filmet det i stedet for. Din idiot. Jeg er godt klar, at du har fundet den.